God søndag. Klokken er 2. Jeg kommer i tanke om, at jeg har nogle kiks. Jeg ligger og tænker på, at jeg bliver nødt til at droppe det der slik. Med til at droppe og spise alt det slik. Skal jeg have noget slik? Skal der noget sådan noget? Kalorier lidt slik for hjemme. Det koster altså bare 25 kroner, sådan en lille 80 grams pose. Koster 4-25 kroner, men der er så også meget mindre kalorier, ikke? Jeg kommer i tanke om, jeg har nogle kiks. Lad os spise nogle kiks. Ej, det er åndssvagt nu. Jeg har jo tabt mig. Det er åndssvagt nu, og jeg tager 20 kilo på et væk, fordi jeg går og spiser på slik eller to om ugen. Og chips og sådan noget. Jeg bare få det dårligere og dårligere igen hver måned, hvad jeg får det, når jeg tager på vægt, jo. Så vil jeg få det dårligere igen hele tiden, jo. Indtil jeg er op på 130 kilo igen, jo. Så det kan godt være, at jeg tager kilo eller to på fredag, der så må jeg så også få det stoppet. Ellers så vil jeg blive ved med at tage et kilo eller to på. Hele tiden, jo. Men jeg har gået i seng igen.